For mange er barnedåben ikke noget, man spekulerer meget over. Jeg tror, vi tog det for givet. At min familie har vi haft en stærk tradition for det. Og jeg er nok præget fra barndom af med en kristen familie og traditioner. Og i min familie, der er det helt klart også bare traditionen. Vi er ikke sådan særlig missionske eller religiøse, men traditionen tro, så holder vi fast i den. Men tallene viser, at siden 2010 har 7% valgt barnedåben fra. Jamen lige i vores tilfælde, i vores familie, der passede det bare bedst, at de selv skulle have lov at vælge. Så det var vi bare enige om, at de selv skulle tage den beslutning, når de blev gamle nok til det. Der er jo lavet nogle undersøgelser, der viser, hvorfor er det, at forældre fravælger barnedåben. Og der er langt den største del, over halvdelen af forældrene, det er sådan set ikke, fordi de har noget mod kristendommen, eller ikke vil have, at deres barn skal døbes, men de siger, at barnet skal selv have lov til at tage stilling, når det bliver lidt ældre. Jeg tror, det hænger sammen med sådan en meget individualistisk kultur, vi har i Danmark på alle områder, der vil vi gerne have lov til at vælge selv. Og så ligger forældrene derover på barnet og siger, jamen det må barnet så tage stilling til, når det vokser op og bliver klar til det. Josefine er et af tallene i statistikken. Hun har først valgt at blive døbt her, inden hun skal konfirmeres. Altså jeg føler mig jo også sådan kristen. Også min mor og min søster er jo også konfirmeret og døbt. Og Josefines mor er glad for sin datters beslutning. Det synes jeg var en god idé. Det var jeg da glad for, hun gerne ville. Altså nu er jeg selv døbt og konfirmeret. Men det var jo helt hendes egen beslutning. Så selvfølgelig vil jeg støtte hende af det. Det midt- og vestjyske er fortsat et område, hvor de fleste bliver barnedøbt. Du skal ikke ret langt væk, før at det er meget mere almindeligt med en navnefest end med en dåb. Her er det stadigvæk allermest dåb. Og forældrene er sådan set heller ikke så bange for at tage stilling på barnets vegne. Og der er jo også mange, som kender kirken for noget andet nu, i form af babysalmesang og sådan noget. Så jeg tænker faktisk, at vi gør rigtig meget for, at familierne ikke skal føle, at tærsklen ind til kirken er så høj. Sociologen ser det som tidens tendens, at du selv skal træffe dine valg. Det er et spørgsmål om, at folk ser og hører det, de gerne vil, og så på baggrund af den viden, de har og deres egen personlige historie, så træffer de selv en beslutning. Men de mener så også, at barnet skal selv træffe sin egen beslutning, så vi vil ikke krænge noget ned over hovedet på dem. Og dermed også sagt, at barnet skal selv finde ud af, hvad det vil sige at være kristen, fordi det kan jeg, som er kristen på min måde, ikke forklare barnet. Og så har vi den der situation, hvor at alle skal selv tage stilling. Men det betyder også, at folkekirken er ikke længere en religiøs autoritet, som kan fortælle dig, hvad der er rigtigt og forkert at tro på. Den er en kilde til religiøs inspiration, den er en dialogpartner, den er en samarbejdspartner, den er en medvandrer, men den er ikke den, der kan fortælle dig, hvad der er rigtigt og forkert længere. Når man siger barnedåb, så siger man også kjole. For en dåbskjole er for det meste en selvfølge, når barnet skal døbes. Men det er ikke et must. Du kan blive døbt i hvad som helst. Men det er en tradition jo, at man bruger dåbskjoler, når mange familier har jo stærke traditioner også, at det var måske den dåbskjole, moren eller faren selv blev døbt i. Men fra kirkens side er dåben jo akkurat lige så gyldig i en sparkedragt som i en dåbskjole. For mig, Britt og Søren, var en sparkedragt slet ikke en mulighed. Nej, ikke en spark. Nej. Nej, det kunne jeg ikke. Nej, og det skulle også være den der klassiske hvide. Selvfølgelig skulle det. Og Nora skal døbes i en dåbskjole med sin helt egen historie. Det har været min mors brudekjole, som hun blev gift i. Ja, for i hvert fald over 40 år siden, tror jeg. På hendes 20-års fødselsdag. Ja, og så har min storsøster også blevet døbt i den. Og min ældste søn, som i dag er 2,5. Og så hendes dåbsdato. Alle navnene er broderet ind i dåbskjolen, og den hvide dåbskjole, som vi kender den, har en lang historie.
Altså den dåbskjole, vi bliver døbt i dag, har faktisk meget gamle aner. Det starter med, at man i Italien i midten af 1700-tallet finder oldtidsbyerne Herculaneum og Pompeji. Og det fører en hel modebølge med sig, fordi alle de voksne damer skal ligne græske statuer eller romerske statuer med sådan nogle draperede dragter, der er samlet under barmen. Og dengang vidste man ikke, at statuerne oprindeligt havde været bemalet, så derfor førte det en mode med sig med hvidt tøj i slutningen af 1700-tallet. Og samme model faktisk, som de voksne kvinder gik i på den tid, syede man også dåbsdragterne i de højere kredse. Så det vil sige, at den der hvide dåbskjole, som mange kender, der er samlet med et bånd under overkroppen og er lang, den stammer helt tilbage fra slutningen af 1700-tallet. Og dåbskjolen er med til, at Majbrit føler, at denne dag bliver ekstra festlig. Det betyder da meget for mig, når jeg ved, hvad den har blevet brugt til. Min mors brudekjole. Det er da tradition, og den får da en affektionsværdi. Det er ikke bare en kjole. Hvordan er dagsformen? Jeg tror, den er fin. Det kan fint gå. Ja. Det var sådan her ærmerne. Ja. Jeg havde regnet håbet, at han kunne have en body inden under. Nej. Nej. Josefine skal også døbes i dag. Og hun har noget usædvanligt ønsket at blive døbt til en almindelig søndagsgudstjeneste. Jeg synes bare, det var sjovt at prøve. Altså sådan, ja. Det har jeg ikke prøvet før. Jeg har været præst i godt 6 år, og jeg har ikke haft en konfirmanddåb i højmessen før. Jeg har haft en torsdag eftermiddag med nogle klassekammerater som vidner. Jeg har haft en lørdagsdåb, hvor vi havde en speciel gudstjeneste, men jeg har aldrig haft det i højmessen før. Det tror jeg, det var ikke helt forberedt på, at det skulle være sådan. Det må jeg nok indrømme. Jeg troede også, at da hun er lidt en stille pige, så havde jeg nok også forestillet mig, at hun helst ville gøre det efter gudstjenesten. Og så tror jeg måske heller ikke, vi var sådan meget informeret om, hvordan altså, det kunne lade sig gøre på den her lidt anderledes måde med, at klassen kunne få lov til at deltage og støtte hende i det. Så jeg synes, super idé. Er ved at være klar i mormorens gamle brudekjole. Jeg er ikke selv blevet døbt i den, fordi jeg er tvilling. Og så var de nødt til at skulle ud og låne to i stedet for. Så du trak 19? Jeg trak 19, ja. Jeg kom ikke i den. Men den ældste af vores sønner, Tristan, han er også blevet døbt i den. Og så min storesøster. Og så nu Nora. Det handler jo også meget om tradition, naturligvis. Og mange har gode traditioner. Det har vi også i vores familie med, at man broderer barnets navn ind i. Og det er selvfølgelig, der synes jeg sådan, rent historisk, slægtsmæssigt, at det rækker bagud, at man føler, at man er led i en kæde. Det synes jeg er en meget smuk billede, men naturligvis er det ikke en forudsætning. Der må man komme, som man er, og som man gerne vil klæde på. Og jeg har mødt dåbsbørn i mange forskellige klædedragter, og jeg synes, det er lige smukt hver gang. Den ældste hvide dåbskjole, som vi kender til, er fra 1800-tallet. Og der ved vi om den, at den unge mors mormor syede dåbskjolen til den første fødte af sin egen mormors altergangsforklæde. Så det vil sige, at det var fra empiretiden der i begyndelsen af 1800-tallet, hvor det var moderne med de højtsiddende taljeoverskæringer, og hvor man havde sådan nogle fine, fine, tynde bomuldsforklæder på, som sin fineste stas, når man skulle i kirke. Og så derfor har der været nok stof i sådan et forklæde til at sy en dåbskjole af. Så det var jo faktisk, så bliver det jo tip-oldemorens altergangsforklæde, som dåbskjolen blev syet af. Ja, nu er det blevet tid til dåb, og det betyder, at de to, som skal døbes, skal komme herop med fader og med vidner.
Og jeg har aftalt med Josefines klasse, at de står herovre som opbakning. Så Josefine er spændt, men er klar på, hvad der venter. Hende Natalia, hende har vi jo også til præst jo. Og så havde vi sådan en dag, hvor vi var til minikonfirmand, hvor hun gennemgik det sammen med mig og min klasse, så de også skulle se, hvordan det ligesom foregik. Det kan godt være helt rart at vide, hvad alle de andre gør, når man selv har en barnedåb ventende rundt om hjørnet. Hvad skal barnet have på? 8 ud af 10 børn bliver døbt i en kjole, som har været i familiens eje i generationer. Men hvem skal så bære barnet ved dåben i kirken? Det kan typisk være en gudmor, der bærer barnet, mens forældrene står ved siden af og følger med. Og hvad er så en gudmor? Det er en af faderne, der bærer barnet ved dåben og svarer på barnets vegne. Og hvor mange skal inviteres? 35 gæster, det er det typiske antal ved en dåbsfest. Hvornår skal man så holde dåben? Inden barnet fylder 6 måneder, skal babyen navngives eller døbes. Et typisk dåbsbarn er i dag 3,5 måneder gammel, og det er langt ældre end tidligere. Sociolog Peter Lytjau er forsker på Københavns Universitet med speciale i det, vi tror på. Noget han rent faktisk ikke selv gør, men derfor mener han, at han netop er stemmen, der kan fortælle, hvordan kirken reelt har det. Jeg tror, vi må konkludere, at der er sket det, at vi som nation og som kultur er blevet individualiseret. Det vigtige er ikke længere gruppen, det vigtige er dig og kun dig. Men det betyder jo også, at hvis det er dig, der er vigtig, så er der ikke nogen, der skal tage beslutninger på dine vegne. Og det vil sige, når forældrene står i den der diskussion om, skal barnet døbes eller ej, så er det eneste argument, man kan bruge, som er legitimt, det er, det må barnet selv vælge. Og den kan så udmynde sig på to måder. Den ene er den, der siger, vi bedøber ikke barnet, de må selv tage beslutningen, når det kommer i konfirmationsalderen eller senere. Den anden er, og det er der, hvor det bliver rigtig sjovt, andre mennesker siger, at barnet må selv vælge, så nu døber vi barnet, og så kan det ved konfirmationen afgøre, om det nu også ville døbes eller ej. Så argumentet for at døbe og argumentet for ikke at døbe er faktisk det samme, nemlig at barnet skal have lov til at vælge. Således taler vor Herre Jesus Kristus. Mig er givet al magt i himlen og på jorden. Gå derfor hen og gør alle folkeslagene til mine disciple, i det I døber dem i faderens og sønnens og Helligåndens navn, og i det I lærer dem at holde alt det, som jeg har befalet jer. Og se, jeg er med jer alle dage ind til verdens ende. Altså barnedåben har jo gamle rødder. Inden for den kristne kirke var det første jo egentlig voksendåb. Det var jo det, der var det i oldkirken, der var det jo voksendåb. Men man får jo barnedåben, og i middelalderen er det sådan, at barnet bliver døbet helt ned i døbefonten. Alle mennesker kender disse granitfonde, der står rundt omkring i vores kirker, og vi nu har et fint dåbsfad, fordi vi kun bruger en lille bitte smule vand. Men hvis man går tilbage i middelalderen, så var der altså vand i hele fonten, og den stod nede ved indgangsdøren til kirken, og barnet blev klædt nøgent og døbet helt ned i vandet under dåbsritualet. I middelalderen i den katolske kirke var det jo så sådan, at så fik barnet en helt hvid dragt på som symbol på sin nye status som medlem af menigheden og som kristen. Der findes, de eksisterer ikke, de der middelalderlige hvide dragter. Man kender ikke nogen af dem. De findes ikke mere. Men det, der findes, det er så noget efterreformatorisk, hvor man starter. Man har egentlig 3 trin i den måde, man bruger vandet på i det ritual. Og det ender med, det er, at man kun væder barns hoved, ligesom vi gør i dag. Og det har så sammenhæng med, at man kunne klæde barnet meget, meget smukt og fint på hjemmefra som en del af ritualet, fordi man ikke var nødt til at klæde af hen i kirken mere. Så der begyndte det virkelig med disse rigtig fine dragter, når man skulle døbes, og som jo også gør det mere festligt, kan man sige, at man har det fine tøj på. Modtag dette hellige korsets tegn, både for dit ansigt og for dit bryst, til et vidnesbyrd om, at du skal tilhøre den korsfæstede Herre Jesus Kristus. Hvad er barnets navn? Noah Skodborg Søberg Jul. Noah Skodborg Søberg Jul, forsager du djævlen og alle hans gerninger og alt hans væsen. Noah ligger på en 4. plads over populære navne, og på 3. pladsen kommer Malte, Lukas på 2. pladsen, og vinderen er
William. Populære pigenavne er Freja, Alma og Sofia, men også mere specielle navne som Aja, Theo og Merle er på listen. Jeg står lige for at skal have et barnedåb, og der måtte jeg have et samtale med forældrene forleden. Der måtte jeg spørge dem, er I sikre på, at det er et godkendt navn? Men det er så et godkendt navn. Men det er jo den der meget individuelle tid, vi lever i, hvor der er meget fokus på det enkelte, og desværre tit på bekostning af fællesskabet. Og det ligger jo også tit i vores sprogbrug, når vi taler om vores iPhone og alle de der ting, alle de der gadgets, vi bruger og på de sociale medier, hvor det er mig, det handler om, det er det, der er i centrum. Og det smitter naturligvis også af på den tid, vi lever i, og de forældre, der skal træffe de valg, de skal gøre. Hvor navne før var noget, som man blev givet for at vise, at man var en del af en helhed, og derfor der var mange, der hed Peter for eksempel. Jamen nu skal de alle sammen hedde noget unikt, og derfor vi får de der forholdsvis ekstreme eksempler på navne. Men igen, det er jo ikke anderledes end med danskernes kristendom, at den er gået fra at være en kollektiv størrelse til at være en individuel størrelse. Det betyder, at hvor du for 50-100 år siden, når du havde samlet folk i kirken, så tænkte de kristne på samme måde. Når du samler det samme antal mennesker i folkekirken i dag, så tænker de kristne på hver deres måde. Men det er trods alt ikke alt, du kan kalde dit barn. Jeg ved faktisk ikke. Det er så længe siden, jeg har haft med det, jeg gør. Jesus, det er ikke et godkendt drengenavn i Danmark. Tror du på Jesus Kristus, hans enbårne søn, vor Herre, som er undfanget ved Helligånden, født af Jomfru Maria, pint under Pontius Pilatus? Men hvad er det egentlig lige, man siger ja til i dåben? Det er jo, at du sætter dit barn ind i en virkelighed, eller ind i en relation. En relation til Gud, som tager imod barnet, og siger, også du er mit barn, helt unik og uendelig værdifuld. Korsfæstet, død og begravet, nedfart til dødsriget, på tredje dag opstanden fra de døde, opfart til himmels, siddende ved Gud Faders, den almægtiges højre hånd, hvorfra han skal komme at dømme levende og døde. Ja. Det var også meget spændende at se, hvordan det foregik, sådan, når det er en lille baby, og så til... når jeg skal. Ejede du ikke nogen dåbskjole, kunne du i gamle dage låne en? Der, hvor man så havde mulighed for at have en dåbskjole, det var jo, at man enten lånte eller lejede den af jordmoren, man lånte eller lejede den af præstekonen, eller man lånte den på den herregård, man hørte til. Dengang var det jo sådan, at bondegårdene hørte jo til en bestemt herregård. Og i 1700-tallet så sådan en lånedåbskjole sådan her ud. Og man ved fra 1700-tallet, at den kjole, den blev udlånt til godsets folk. Altså, når de skulle have et barn døbt, så kunne de komme op på et gods og låne den der kjole. Og det er sådan en kjole, som man nok i dag vil kalde kristentøj, fordi den er syet af et brunt mønstret silkestof og med fine blonder på og sådan noget. Men, og i det hele taget, så kaldte man jo dåbstøjet i 1600- og 1700-tallet. Det hed ikke dåbstøj, det hed kristentøj dengang. Det var den almindelige term for det. Noah Skodborg Søberg Juhl, jeg døber dig i faderens, sønnens og Helligåndens navn. Amen. Faldet på de knap 7% giver stof til eftertanke, om man som kirke har fejlet i formidlingen om, hvad barnedåben betyder. Det spørgsmål stiller jeg også tit mig selv, for jeg synes jo, at vi netop i de sidste 20-25 år har lavet så mange gode tiltag for at komme i dialog, også med den nye generation i menighederne. Babysalmesang, minikonfirmandundervisning, et kæmpe stort arbejde med børnekursarbejde. Jamen, jeg tror, vi skal være mere proaktive. Vi skal være der sådan, at vi bliver relevante, også for forældrene i forbindelse med der, hvor beslutningen om dåb skal træffes. Og så tror jeg, vi skal blive bedre til også at diskutere det her med valg, og hvordan er det, vi former? Hvordan er det, livet bliver formet? Hvordan bliver vi formet som mennesker? Den her tanke med, at vi jo alle skal træffe vores frie valg, den tror jeg, jeg mener, det var en tanke, man kørte meget i de 60'erne,
at der skulle vi som forældre, vi måtte ikke indoktrinere. Børnene måtte træffe deres frie valg. Men vi fandt jo også ud af der, at der er jo intet menneske, der kan træffe sin valg i et vakuum. Josefine Hedegaard Reuter, forsager du djævlen og alle hans gerninger og alt hans væsen? Ja. Tror du på Gud Fader, den almægtige, himlens og jordens skaber? At Josefine skal døbes i dag, har været hendes helt eget valg. Simpelthen kun været hendes egen beslutning. Og jeg så en søster, der så er 5 år ældre, hun er jo så også blevet døbt og konfirmeret, så selvfølgelig har hun nok også set lidt derfra jo, at hun ønsker det også på den måde jo. Tror du på Jesus Kristus, hans enbårne søn, vor Herre? For Josefine er sommerfuglene i maven til at mærke, for nu nærmer sig det, hun er mest nervøs for. Ja, det var jo, når jeg skulle op og døbes, og det var meget spændende. Ja, man bliver også lidt nervøs, når man skal stå deroppe. Korsfæstet, død og begravet, nedfaret til dødsriget, på tredje dag opstanden fra de døde, opfaret til himmels. På trods af sommerfugle har Josefine valgt at blive døbt foran mange mennesker på en søndag. Ja. Vil du døbes på denne tro? Ja. Altså nu er jeg sådan lidt en stille pige, og så bliver jeg sådan nemt nervøs og sådan noget. Men jeg tænkte bare, nu tager jeg, som det kommer, og ja. Modtag det hellige korsets tegn, både for dit ansigt og for dit bryst. Josefine har tænkt noget over betydningen af at skulle døbes, og er glad for sin beslutning. Jeg har det meget godt med det, fordi jeg var også bange for, at jeg blev irriteret over, hvis jeg ikke gjorde det. Altså. Josefine Hedegaard Reuter, jeg døber dig i faderens, søndens og helligåndens navn. Amen. Jamen, jeg synes jo, at det bliver ikke meget bedre end det. Altså, det er jo, så får man hele spektret med. Og jeg synes, det er så fint, at Josefine valgte, at hun godt ville døbes i højmessen. Jamen, jeg synes, det var meget højtidligt. Altså, det var en meget speciel oplevelse. For I, som er fader og vidne til Noah og Josefines dåb, kan bevidne, at de er døbt i faderens og søndens og helligåndens navn. Til en barnedåb hører også valget af fader. Det, vi tog vores søskende. Vi har en nok tænkt. Ja, det tog igen. Det var vores søskende. Ja, din bror og mine 2 søstre. Ja. Og når man bliver bedt om enten at være fader eller dåbsvidne, så er det jo både en gave og en opgave. Men det er ikke en titel, som bringer en masse rettigheder med sig. Fader har ikke nogen juridiske rettigheder. Men jeg er overbevist om, eller det ved jeg også fra de mange dåbsamtaler, jeg har haft, at forældre, det er noget, man tænker over. Man vælger fader, fordi man tænker, her er nogle mennesker, som hvis det ulykkelige skulle ske, at vi dør, inden vores børn vokser op, så er det nogle mennesker, som vi gerne vil, at vores børn fortsat skal have en relation til. Så du kan sige, som fader, der får du et moralsk ansvar for ligesom at sige, at hjælpe forældrene i og opdrage det barn, også i den kristne tro, som det nu bliver døbt ind i. Men der er ikke nogen juridisk bindende ting i det. Til gengæld har det fra tidernes morgen været vigtigt at være døbt. Hvis vi ser på lovene, så før 1827, kunne du faktisk ikke arve din far, hvis han døde, før du var døbt. Og det viser jo, at dåb var meget konkret indlejret i de sociale omgangsformer på det tidspunkt. Og så er der det med gaverne til dåbsbarnet. Vi gav ham nu bare lidt penge ind på en konto. Tristan, han fik et dåbsrør, og det får Noah også til hvor dåbsattesten kan ligge i. Ja. Ja. Og nu hedder Noah jo Noah, så han fik også en sparegris formet som Noahs ark. For eksempel sådan en i sølv med for en guldsmed af. Og så har de også fået børnebestik og barnets første krus og et par sko og sådan nogle ting. Noras gaver er klassikere, og her kommer alle de andre klassiske dåbsgadgets. Den typiske gave fra kirken til det nye medlem af folkekirken er en børnebibel. Forældre, som har etableret sig med hus og have, giver ofte barnet et æbletræ. Næsten alle piger får et kors til minde om dagen. Smykket er en typisk gave fra en af faderne. Bankbogen er en klassiker fra bedsteforældre til deres barnebarn. En høj stol er en anden klassiker.
og de fleste dåbsbørn får foræret H.C. Andersens eventyr. Josefine kan ånde lettet op. Alt gik, som det skulle. Jeg synes, det gik meget godt. Jeg forestiller mig lidt, uden at vide det, at der har altså generationer før, altså min egen årgang, der har nok været flere, der har valgt det fra, fordi det var pinligt. Men det er det ikke. Altså konfirmanderne, nu kan du se, en stille og rolig pige som Josefine, der bare tør stille sig op til højmessen med alle mulige fremmede, der kigger på. Selvom det er jo den del, hun bliver en del af den menighed nu, så er det jo ikke, så, det er jo ikke mennesker, hun som sådan kender. Så de er ret rolige omkring det, og synes bare, at den oplevelse vil de også gerne have med, så de også kan blive konfirmeret med deres klasse. Nu har Josefine fået sin dåbsattest og kan modtage velfortjente knus. Og nå ja, hvad er det så, man får af gaver til en konfirmanddåb? Josefine fik et margueritsmykke og en kælervase.